YouTube. Jeg har lige fået lidt mere fyrværkeri og gerne vil vise jer. Jeg har fået et stort julesortiment. Dem der ledlys, brown bloom flowers, jordsol, små brown bloom flowers, 3 kejlefontæner, store cracking balls, happiness fontæner og jumping jacks og 5 romerlys. Så har jeg 5 pakker heksehyl med 50 øre, 3 pakker undershots med 5 øre, og et lille sortiment med 3 kejlefontæner, jumping jacks, happiness fontæner, brown bloom flowers og jordsol, 6 romerlys og ja, jeg tror først det var det hele. Ja, så har jeg store Thunder shots i min hånd. Ja, sådan halv. Ja, man kan også lige sammenligne med dem her. De er sådan halv store. 30 mm kaliber. Og der er 8,3 gram nemvægt i. Og så har jeg de små Thunder shots, og der er 6,8 gram krudt i. Så har jeg, ja, altså, det var en par junior raketsortiment. Altså, det er ikke nogen, der er specielt gode, men de er pisse billige. Og der er 4,5 gram nemvægt i. Så har jeg 2 pakker Ming raketter. De små, der ved jeg ikke lige, hvad gram der er i. Jo, der er, nej. Det kan jeg ikke lige se, men de store, der er i hvert fald 19,3 gram nemvægt i. Så har jeg en stor fontæne, sammenlignet med min hånd her. Sådan der. Med 130 gram nemvægt i. Jeg må huske, at det ryster sådan lidt, det er fordi jeg har min håndholdt telefon. Så har jeg sådan en ny en her, der er kommet op ved T. Hansen. Sådan en strilling, jeg ved ikke lige, hvad den hedder. 300 skud i, og det er heksehyl, der fyrer op i luften og springer. Og der er som sagt 300 skud, og nemvægt der er 213. Og så har jeg købt et batterisortiment med orkan, nordlys og jordskælv. Og vi starter med nordlys, der er 16 skud. Der er 126,4 nemvægt i. Altså det er ikke ret stort det batteri. Prøv at se, jeg kan holde den sådan. Så har vi jordskælv, og det glæder jeg mig til at prøve, det er meget flot. 24 skud og 189,6 gram nemvægt i. Så har vi orkanen. Den glæder jeg mig også meget til at prøve. 16 skud og 289,6 gram nemvægt i. Så det er altså et ordentligt batteri. Jeg glæder mig til at prøve det hele faktisk. Jeg kan lige få et overblik over sådan her. Det er meget, jeg synes faktisk jeg har sådan, det er ikke så meget jeg har i år. Men fuck nu det. Det bliver nok sjovt alligevel. Jeg tror jeg skal have lidt flere fontæner og lidt raketter og sådan noget. Men vi ses YouTube. Hej.